Poor Dylan Gaming in the Stimbot. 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 Trying different things, they'll play far away, close up, off, formate, towards catwalk, different things, but you just need to get it to work. Yeah, and look, you saw it yourself, that's the first time SK Gaming took less than 3 minutes. So he's got 4 skud, round him 4 gange. Yeah, I fik him! Skud var nede i græsset, I fik him. Yes. Det er bare sådan 4 derovre. Vil du gerne i offensive, Albert? Ja. Oh, et headshot! Holy shit! Fatty? Giv mig lige et. Fatty, jeg dør. Fuck. Jeg tror på vej lige om 2 sekunder. Jeg er helt død, dreng. Jeg kan godt kende jer. No, man. Ja. Hvad her? Oh, et one tap! Holy shit, et one tap. Centrum, Bentrum, Centrum, Centrum, Bentrum. Oh, han er lidt stående der. Skal vi give ham et skud i nakken, hva'? Det fik han. Lige i hovedet. Sådan der. Det er sådan, gør her. Vi smadrer dem, mand. I flækkeren. Åh, oh, endnu en fucking headshot med M24. Jeg er død, er det ikke? Han var japaner. Og vi spiller sgu da også på fucking A. Asiatisk. Han hedder Siao. Det er altså kineser. Åh, oh, hvad er det? Oh my! Det var fucking sikkert automatisk. Jeg er bare her. Jeg er godt sted. Du bare går. Hvordan kan der stadig være 30 mennesker i verden? Og der er en lige bag mig. Fuck, jeg er god til at spille det her spil. Det er fucking overdrevet. Er de begge to døde? Ja, yeah. I'm on my way. Der er måske en uden for gangen til venstre, når du... Nej, til højre, når du går op. Ja, så gør nok lige... Ja. Hold op, de der call-outs, det er pro. Hvad? Det, jeg sagde bare, det er pro call-outs. Ja. Yeah. Nej, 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 what? Hvordan er jeg ikke død? Er der flere? Ja, han var på trappen. Han er ikke ved at redde sin mate. Ja. Nej! Han er død. Nej! Nej. Jeg troede, han nokkede dig, og så ville jeg dræbe ham.